I denne uge er Fregear stadig nede gear, og derfor får du nu fjerdedel del af 20 spørgsmål til bilprofessorerne. Vi har blandet jeres spørgsmål godt, så der er noget for dig, uanset om du er til elbil eller ej. Velkommen til Frigær, din podcast om biler og liv som balist. Mit navn det er Carsten Mejler Lemke, og med mig her i studiet har jeg... Jas Harbejdi, tekniker i FDM's rådgivning. Og Dennis Lange, der er chefkonsulent i vores økonomisk-politiske sekretariat. Vi har været nede i vores indbakke der hedder podcast hvor du kan skrive ind, hvis du har nogle spørgsmål. Og vi har prøvet at rydde lidt op i de spørgsmål, der er kommet hen over foråret, sådan at I kunne få noget underholdning, når nu det var sommerferie, og vi andre, vi var taget afsted. Første mail i denne runde kommer fra Anders. Han skriver, vi står over for at skulle skifte bil i den nærmeste fremtid, og som så mange andre kigger vi i retning af en elbil. I den forbindelse så har jeg spørgsmål omkring vehicle to grid eller vehicle to house. Hvordan er den nuværende lovgivning og de nuværende tekniske muligheder for at bruge sin bil som et batteri i hjemmet, som kan lade op, når det er billigt, og bruge løs fra bilens batteri i de dyre timer, eller i tilfældet af, at elnettet er nede? Jeg ved godt, at elnettet stort set aldrig er nede i Danmark, men hvis man tager de mere dystopiske briller på, så kunne det jo være, at fremtiden ser lidt mere ustabil ud i forhold til den kritiske infrastruktur. Jeg tror bare, han tænker på krig. Så øh, lad os tage den først. Ja, lad os starte med krig. Han, han sagde dystropi, øh, og, <laughs> ja. og, og der er mange, der har talt omkring øh, prepper og sådan nogle ting. jeg tænkte, mm. det er sådan en elbil, hvor du kan trække lidt strøm ud, det kunne da være fungere meget godt. Øh, Virkel to home er sådan en lidt mere enkel løsning, hvor man kan trække strøm øh, ud fra batteriet direkte øh, skal man sige, ind i husstanden. Øh, Virkel to grid er en lidt mere øh, avanceret ting, hvor man ikke servicerer ens eget hjem, men man servicerer hele elnettet. Øh, og det øh, har lidt øh, lang udsigt i øjeblikket i hvert fald. Mm. Altså, rent lovgivningsmæssigt, og også integration. Du skal have en helt anden ladeboks i huset, og det bliver ret dyrt. Det er svært at se, om det kommer til at kunne svare sig nogensinde. Ja, altså indtil videre er det jo kun vehicle to load, som vi har herhjemme. <laughs> så, så det er Hyundai Ioniq, 5 og 6 øh, og der er også andre bilmodeller. Der øh, er også nogle MG'er ja. og MG og jeg mm. G6 får det også ja, og, ja. det er præcis. Um, det bliver mere med mere normale nu nye biler præcis. hvis man kan sige det sådan. Og der kan man typisk trække op til de her hvad der svarer til en en 16 ampere øh, i en husstand. Øh, mm. Så, så, det, det er, hvad man kan i dag. Øhm, og endda på tre faser. Og det vil jeg faktisk sige, jeg ved ikke, om du har lagt ja, mærke til det. ikke, Ikke, ikke på tre faser. Det er ikke, ikke på tre faser nu for, for nuværende. Det er kun en enkelt fase med de her adapters. Som Nå, okay. Er. Ja. På trods af, at der er tre stik, så de går alle sammen på den samme fase? Det er en det er en inverter, som, som enten gør det ene eller det andet, eller Check. det tredje. Øhm, Godt. Men om ikke andet, det vil være rigeligt med strøm til at køre et køleskab. Øh, hvis det var, at man lige pludselig mistede kontakt til elnettet i et par dage. Mm. Ja, altså det, 16 ampere er jo ret meget strøm. Mm. Øh, altså man kan sige, det, det er ikke nødvendigvis alle øh, husholdningsapparater, der kan køre på det strøm, som en, øh, som en elbil producerer. Øh, det bliver meget teknisk nu, men det kan være, at det, er det her en, en, ikke en ren sinuskurve, men en, en digital sinuskurve. Og det kan sådan noget som elektriske tandbørster fx, det er de ikke så glade for. Så man skal lige læse sin instruktionsbog. Men, men det er ikke sådan, at så du bare kan trække strøm ud af din bil, øh, som det er lige nu, i hvert hvertfald. Øh, så, så ved jeg ikke, Dennis, der, der er jo en masse lovgivning, jeg ved ikke, ja, hvor langt. Jeg er heller ikke 100 meter mere stridt, men jeg ved, der er i hvert fald noget med, at man kan sige, den del er så vehicle-to-home-delen. Det er i hvert fald ikke noget, du bare må gøre, altså smide strøm tilbage i, i hvad der var elnettet. Der er nogle regler omkring det, og... Øh, fordi strømmen løber jo også længere i dit hus, hvis du begynder at gøre det, og så kan der være en elektriker et andet sted, der står på en transformation, og lige pludselig får det rap, fordi han troede, der ikke var strøm i den del af nettet, men det var der så. Det, det, er ikke noget, man bare lige kan gøre i hvert fald. Det, det kræver nogle, nogle, ting, hvis du overhovedet kan lade sig gøre. Men vehicle to load, det er jo, altså, det er jo lige ved anden vej. Det er så at stikke i din bil og, og ja, trække et med og det må du de i princippet gøre lige så som du vil. Mm. Og hvis din bil kan, selvfølgelig. Ja, ja. Og han siger, vi skifter ikke bil øh, oftere end hver femte til syvende år, så jeg må godt give lidt lidt dybt i i forhold til, om det kommer på et tidspunkt. Altså, er det noget, man forventer, der bliver muligt? Jeg vil sige, jeg har set enkelte biler, hvor der står, at de kan være klar til Virkel to Grid, mm. eller er det nogle ting, som de laver som er software, der tænker senere. Mm. Og skal man sige, rent teknisk, så kommer det til at gå igennem det, man kalder DC-laderen, altså det lynlade-effekt, jeg skal man sige stikket. Mm. Delen af stikket, som det, man kan trække strøm ud af bilen på, hvis det er, det er Virkel to Grid i hvert fald og det kræver så at man har en en lader som kan øh, mm, DC-lader, mm. ja lige præcis og ikke de traditionelle øh, lader som de fleste har fået sat op derhjemme. Og jeg kan huske, jeg ved ikke, om der er sket noget på pris. Som sidst jeg så, så var der sådan noget... 25. Ja, 25.000, ja. ja, ja. Øh, plus øh, opsætning. Så det er selve ladeboksen, der koster omkring 25.000. Ja, 000. der skal, der skal du kunne, det skal kunne tjene sig hjem på en eller anden måde, ikke? Og altså, jeg, jeg tror på den korte bane, så tror jeg ikke, der sker noget, men... Øh, ja, Nej, men det, tror jeg ikke mindst. Men det er lidt længere briller på, kunne jeg godt forestille mig, at vi kommer til at se en eller anden, jeg vil lige sige, officiel løsning på det øh, på sigt. Ja. Det kunne jeg det. godt se for mig. Men var der nogen af jer, der i elbilsunivers øh, kunne finde på at gå efter den her teknologi, jeg synes, det var vigtigt at have med? Det kommer an på, hvordan det bliver skruet sammen. Altså, Vehicle to synes jeg, synes jeg er fint nok og smart, og det er igen lige til, men det er ja, lidt mere... Øh, strøm ind til et eller andet, virker stikkontakt. Ja, det kan man klipper et eller andet, der er. Øhm, men de andre, man kan sige, det kommer an på, hvordan det bliver skruet sammen. Hvis du for eksempel begynder som elbilsejer at kunne tjene penge ved, at du bliver kompenseret for at stille din bil til rådighed for netværket, for eksempel. Så kunne det sagtens give mening. Men vi er der ikke endnu, så det er jo lidt og man kan sige spå om, hvordan det ender. Men afhængig af, hvordan det bliver skruet sammen, så tror jeg godt, det kunne blive ja. attraktivt for mange mennesker. Jeg tror, det, det kommer, som Dennis er inde på, det kommer helt andet på guldråden. Hvordan kommer det til at foregå? Altså hvis, hvis man kan sige, hvis bilproducenten siger, jamen vi stiller det her batteri til rådighed, for dig, du skal aldrig tænke på at det her batteri bliver degraderet. Du, vi vi lejer det her batteri af dig mod at du betaler for eksempel 100 kroner om måneden, og så kan du gå amok i i, i i hvordan du bruger batteriet for eksempel. jeg tror jeg tror det kommer meget an på hvordan, hvordan den konstellation kommer til at være. Jeg synes der er for mange viser til at det vil være vigtigt for mig at bilen kunne gøre det. Ja, sådan lige nu, nu nu, hvis som ja. skulle købe en bil. Måske den næste bil, der lander der om 5-7 år, så begynder det at være lidt mere relevant mm. til den tid. Mm. Per, han har skrevet ind og sagt, kære podcast, for det første, tusind tak for et godt program med masser af god og brugbar viden. Jeg er firmabilsejer og kører i dag i en BMW 520 diesel og kører 60-4.000 km om året. Og rigtig meget af det er i udlandet. Jeg står over for at skulle skifte firmabil. Kære Per, vi håber ikke, du allerede har skiftet, og i det her tilfælde, at svaret kommer lidt sent. Fordi det er som sagt kommet i løbet af foråret. Man ved ikke lige, hvornår skiftet kommer, men om ikke andet, så skal vi prøve at hjælpe dig her. Han overvejer, om han skal vælge diesel igen, øh, eller om han skal vælge el, eller måske benzin. Problemet er, at beskatningen på dieselbilerne er ret høj, øh, især den grønne øh, beskatning, Og så er der også den udfordring, at når han kører så lange ture i udlandet, som ofte er sådan 500, øh, 200 øh, øh, 700 km til 1000 km om dagen, øh, 2 3000 km om ugen, så vil det også gøre, at han har mange pauser på grund af opladningen. Og sidst, men absolut ikke mindst, har de også en campingvogn og også en hestetrailer, og den vejer 2 to ton, så det skal bilen også kunne trække. Hvad vil I anbefale, hvis det var, at man har et, skal man sige, et budget, der ligger op mod en 600.000 kroner i indkøbspris? jeg kan gøre det kort. Jeg synes, at jeg ja. skal fortsætte med at køre en dieselbil. Og det er, fordi han skal trække 2 to tons. Altså, campingvogn og, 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 ferie i udlandet. Men jeg, tror ikke, det er interessant at køre... Altså, hvis han, hvis han ikke gider at vente i det daglige på at lade sin bil, mm. så tror jeg heller ikke, han vil det, i, når han er på ferie. Jeg tror faktisk ikke, han er på ferie. Jeg tror, det er i, i det er sådan noget erhvervstur til udlandet. Men det er sådan ja, det, de det, er det, det, er arbejde, der gør, at han kører så mange kilometer i udlandet. Ja, men ja. man kan sige, at han har også en campingvogn, og den, Nå, det er ikke. Godt, ja, være, den, den skal, den skal måske også til udlandet. Ikke? Jo, og jo. Den måske ikke, men, men det er også... Altså, de kører bare ikke særlig langt, de her elbiler, mm. når der er så meget læs på øh, og to tons bag på. Øh, jeg vil jeg vil sige, at han skal vælge en dieselbil med med så mange kilometer. Altså optimalt, hvis vi havde den optimale situation, så ville han jo spare miljøet for en, en, en masse med 80.000 kilometer øh, om året, hvis han valgte at køre i sin elbil og mm. og, og, og gad og og lade og så øh, og så kunne han måske finde på en en, en en anden løsning til sin til sin campingbehov og hestebehov, øh, men men altså hvis bilen skal kunne det hele, så vil jeg sige, at dieselbilen er vejen frem. Ja, det, det er nok også det, jeg udenbart mest er. Jeg synes i hvert fald tænkes, at det kan, hvad skal jeg sige, for, svarsel, man kan, man kan for at dieselbilen i det her konkrete øh, situation stadigvæk er det der giver absolut øh, god mening. Øh, hvis man skulle gå elvejen, så tror jeg, at han vi kunne nå langt mere, især med det prisinterval, altså 4-600.000. Hvis han kunne få en moderne elbil med noget 800 volt teknologi der kunne lade ret hurtigt, tror jeg måske sådan godt, at han kunne øh, klare sig med det. Så tror jeg egentlig ikke, at han ville komme til at holde flere pauser på hans lange tur, end det han i hvert fald nok burde holde, mm. hvis man kan sige det sådan. Men der er så de trækvægten, som måske kommer til at knive lidt mere, mm. kan finde en, der også kan trække to ton, så det kan være det, den kommer lidt til at knive. Yeah. Men jeg synes, at de, så synes jeg at det her setup er et, et fornuftigt valg i ja. virkeligheden. Må jeg skyde lidt jeg tog, jeg tog strøm Jeg tror kun, ind. det kunne Q6 Q6'eren. Ja, det var sådan noget, noget for eksempel, ja. jeg tænkte, at måske kunne uh, være relevant. Ja. Mm? Jeg vil skyde uh, lidt strøm ind i form af en plug in fra uh, Mercedes. Uh, E-klassen må trække i den plug-in-udgave, udgave, der hedder 300D, eller... E300DE, tror jeg, den øh, kan den trække 2,1 ton. Du kører på diesel på et langt tur, mm. og så har du en rækkevidde, der ligger lige omkring sådan noget, lad os sige, 80 km på, på strøm. Det kan samtidig også hjælpe lidt på ejerafgiften, der ikke bliver helt så høj, når vi er plug ind hybrid, i men det er klart, man kommer også til at slippe rundt på det her batteri, og der er noget med, det bagagerummet er ikke helt så stort, som man er vant til en almindelig ja, øh, Mercedes. Ja. Men, men beskatningen på den ligger lige over 500.000 kroner udenbart Så det er sådan en bil, der ligger sådan lige inden for rammen. Øh, måske kunne pege lidt fremad, og man kan sige, at hans hverdagskørsel, hvis han lader hjemme, øh, den lader på tre faser har et rimelig stort batteri. Vil han jo rent faktisk godt kunne køre en del på strøm, og så når han tager de her rigtig lange ture på motorvej øh, i udlandet. Øh, jamen så er han jo øh, en glad dieselejer på de øh, stræk, ja. og samtidig med, at han også kan få trukket sine øh, mm. sin og campingvogn også. Ja, man kan man sige, en benzin plug in hybrid giver nok ikke mening, fordi den, altså med, med, med det relativt store kørselbehov, vil den simpelthen køre for langt på liter, når er brugt. Eller undskyld, for kort på liter, når strømmen er brugt. Mm. Øhm, men en diesel plug in hybrid kan måske lige snise øh, vi sig igennem til at give mening. Den, den er jo i princippet det samme, når du er på de, de lange stræk, og, mm. og, så har du faktisk, øh, selv når den kører sådan lidt... Lad os sige, at du kører landevej. Der kan du få god øh, hjælp i selve hybriddelen også. Jo. Altså, mm. Selvom batteriet er tom, vil du også stadig kunne køre lidt længere på literne, end man ja, normalt ja. gør i ja. en dieselbil. Så jeg vil sige, at den, den kan lidt de forskellige øh, ting, som kunne være interessante. Øh, og, og der er ikke så mange, der laver diesel plug in mm. øh, Så derfor så er det Mercedes, man skal kigge lidt mod i det tilfælde. Nu bevæger vi os ind i et univers, hvor det er, at Bo han har haft nogle rigtig lækre turbolade, fossil benzindrevne biler, som man selv siger. Han har haft... Ej, jeg vil sige, han er lidt glad for Ford. Det, fordi han det har, ja. <laughs> Jeg vil sige, jeg nødt til at læse listen op. Han har en Ford S-Max med deres øh, 2 liters turbomotor 240 heste. Han har en Ford Puma ST200 hestekræftes udgave fra 2022. Og så har han også en Ford RS kostfort, altså en Escort RS Cosworth fra 1995. Og så man siger, Escorten bliver i familiens eje og har været det siden 2007. Men nu står de over for noget andet. Og det er, at de gerne vil sig over i en retning af noget elektrisk i stedet for til familien. Men når de kommer ud til en bilforhandler og beder om en pris på deres brugte biler, som de gerne vil af med, og jeg tænker nok i det her tilfælde, når man ser på de biler, han overvejer, det er s han overvejer at udskifte. Så beder de om et stillenummer, så det kan give en pris via et system, i det her tilfælde, han har mødt, der hedder Autoprof. Og et synes øh, Bo, at det er en tåbelig lav pris, men han synes også, at det er sjovt nok, at den samme pris, uanset om man vil købe en folkevogn eller en Kia eller noget helt tredje. Er der karteldannelse på områdesbørn? Og hvem er autoprof? Og kan det passe, at en jeg ikke selv kan tænke længere? De gider ikke engang at se på vores velplejede brugte bil. Jeg bliver så træt og skuffet. Hvad er jeres holdning til autoprof, det frie marked og priskarteldannelse, som det hedder? Lad os starte der. Han har også lidt spørgsmål, hvilken bil han skal vælge, men det, jeg tænker lidt, det, det skal han nok også finde en løsning på på et tidspunkt. Men lige det her med, at man får den samme pris stukket i hånden, når man går ud til forskellige bilforhandlere, mm. det er jo ikke helt øh, unaturligt. Jeg ved, der er mange bilforhandlere, som er bange for at komme til at købe bilerne lidt for dyrt, og derfor så læner de sig op af en tjeneste. Det kan være autoproof, det kan være, øh, hvad skal man sige, indikator. Det kan være, det kan være, det kan mange, kan være mange forskellige systemer. Mm. Bilbasen har også en vurderingsfaktor, øh, det hedder bilinfo, øh, mm. for, for bilforhandlerne, som også bruges til at gå ind og lave en vurdering af, hvad skal den her bil ind i koste? De kigger på, hvad koster det på markedet? Hvad går bilen til på auktionerne? Så lægger de en eller anden buffer ind. Men systemerne gemmer også, når der kommer et stelnummer ind, skråstreg en registreringsplade på. Ja, så, jeg, øh, jeg har oplevet fuldstændig det samme som... Øh, som, som Bo han beskriver, dengang jeg købte Hondaen, altså det, man skulle af med, med Velosteren, da jeg først havde jo en forhandler, der havde tastet ind i, jeg ved ikke, hvad systemet var, det system nogle gange var, mm. så uanset, ved de forhandlere var efterfølgende, kunne et se, at ø, <laughs> den havde været ø, søgt på før, eller man skal kalde det, og så gav I samme pris, og jø, jeg havde ikke helt samme oplevelse, latterligt lav pris, fuldstændig på kanten af at være skamboet. Mm. Men nu var det en gang i systemet, og så var der bare ikke noget at gøre, der var ikke nogen, der havde tænkt sig at tænke selvstændigt ud hvad endte du med at gøre? Jeg endte med at øh, bytte den ind til en forhandler, som lige den dag øh, virkede systemet ikke for ham, så han fik givet en øh, fornuftig, og oh, han, han godt ud det, men en bedre pris. Og da han sådan ligesom dagen efter eller noget fik øh, fundet ud af, hvad prisen var, så blev vi enige om et eller andet. Imellem? Imellem, sådan cirka. Men det var stadigvæk en noget bedre pris for mig, end jeg kunne få nogle andre steder. Fordi han så rent faktisk lige kortvarigt havde tænkt selv, og ikke bare havde taget sådan noget på en skærm. Han er ved at kigge på bilen. Han har kigget på det og tænkt, hvad, hvad kan jeg gøre her? Ja, præcis. Og hvad var det, bilen hed, sagde du? Nej. <laughs> det, det er altid svært, når man kommer med nogle biler, som er lidt øh, skal vi sige, skæve, og der ikke findes så mange af på markedet. Ja, præcis. Men jeg vil faktisk sige lige præcis, den her øh, S-MAX øh, med den store benzinmotor, for det første øh, det er det jo altid rart at have, have kræfter nok, når du har en bil, der kan, kan ende med at blive ret tung. Men der er faktisk ikke særlig mange biler på markedet, der kan det, som en S-MAX kan. Altså, den har et kæmpe bagagerum. Den har tre separate stole. Og det, det er en bil, der ligesom ikke produceres længere, og der findes ikke rigtig nogen ting derude, som der kan det samme. Så jeg tænker også, det er også en god bil at sælge privat. Så hvis der er, man synes, at man får et skambud et sted eller flere steder fra, øh, når han måske har været uheldig at ramme autoproforhandler, øh, eller nogen, der bruger autopro flere steder. Mm. Jamen altså, jeg synes jo, hvis Bo er medlem, så skal han ringe til os, og så, sidde, så lad os vurdere hans bil. Så kan vi jo give ham et bud. Øhm på altså ikke, ikke på at købe den men <laughs> Nej, ikke på at købe den, men hvad, hvad den potentielt vil være værd i, i, i en handel, øh, altså ombygningsprisen, hvad vil være en færre pris. Øh, den service tilbyder vi jo vores medlemmer. Øh, og hvis bor er medlem, kan han jo bare ringe ind, og så kan vi hjælpe ham videre med det. Men, men det er klart, altså, hvis, hvis, hvis han har en pris i hovedet, altså en mindste pris, som han synes, at hans bil er værd, så skal han jo ikke sælge den, før han får den mindste pris. Og det uanset om det er på. Det kunne også være Autocom, altså FDM har jo også et samarbejde med Autocom, hvor man kan indtaste en mindste pris og, og og sælge den til til for, forhandlere, der kan byde øh, imod hinanden, ikke? Øh, fordi man kan sige i i i sådan en situation, der er det jo dig der kommer ind og vil have en anden bil, og så får du et bud. Øh, men hvis du for øh, bruger Autocom, jamen, så er der jo flere forhandlere, der skal byde om din bil. Mm. Så, så kan du øh, på den måde være, være, være bedre stillet, sådan så de kan presse prisen op på bilen. Kælder skred ind og skred. Hej, Frigir. Noget har undret mig. Når jeg kigger på biler, godt nok i den lidt dyre klasse, og snakker finansiering, anbefaler alle bilforhandlere stadig flexleasing. Og dermed er spørgsmålet til jer. Når nu der er meget mindre afgift på elbiler, og diverse banker med mere laver billån til en meget mindre rente, end leasingselskaberne bruger, samt at skat sætter strafrenten op i de her flexleasing, øh, skal man sige, det, det, er den, strafrenten er den del af afgiften, som man ikke betaler i ens skal man sige, brugsperiode, øh, hvor man skal betale, beskattede øh, beskatte de midler, som der så ikke er betalt øh, skal man sige, afgift af. Kan det så egentlig betale sig flekslis i stedet for at låne bilen? Og det jeg vil jeg starte med at sige, hvis det er en elbil, så må det gå til punkt, nej, det kan det ikke. Det er kun de ekstremt altså de dyre hvor der er biler, hvor der kan være lidt på sådan noget Porsche-værk, men hvis man ser bort fra, altså hvis I, jeg, jeg tror selv ikke på de her Porsche, der er det kun folk, der ikke har penge nok, eller øh, tør at, at låne penge til bilen. Der er ikke særlig meget afgift på de her biler, generelt set i forhold til, hvad en bil koster samlet set. Og hver gang du skal lave en aftale med sådan noget flex så skal du betale nogle øh, penge til dem, der laver kontrakten, og de skal tage. Altså, du står jo ikke engang særlig godt med de her flex leasing aftaler Du skal selv indstå for restværdien, du skal selv indstå for reparationer. Ja, Jeg det, bare sige, hvis man vil have sådan en stor bil, så må du simpelthen betale for den. Ja, for det, det, Især det, biler. Det det, det, det er meget magt på at Vi lige vender den del, som du også lige kom ind over. Æ, flex har jo de der åbenlyse ø, ulemper i modsætning til det, vi kalder privatleasing. At, som du siger, du står selv for vedligeholdelsen undervejs. Der er, det, I modsætning til almindelig privatleasing, så skal du selv. Det var som om du var din egen bil, du skulle betale alle former for reparationer på den. Æ, og så hæfter du for en restværdi, når bilen eller når leasingperioden er færdig. Mm. Og det kan godt være en restværdi, der viser sig at være alt, alt, alt for høj, og så står du så lige pludselig hård i postkasten og betaler x antal tusind kroner. Det kan være flere hundrede tusind kroner, det er først set. Ovenligt for, det, du har betalt. I ovenligt, du har betalt. Så det er også derfor, vi fra FDM side som absolut udgangspunkt fraråder flexleasing. Man skal godt nok vide, hvad man har gang i for at flexlease. Det er ikke noget for jeg sagt, almindelige mennesker, som også tre, der sidder her. Det skal man holde snitterne fra. Altså, jeg vil sige, som jeg umiddelbart kan vurdere det, er det kun på helt specielle biler, eller hvis det er, du vælger at tage en veteranbil i en kort periode, og ikke har tænkt der at beholde den længere tid, hvor det er, man skal huske, når man betaler afgift på en veteranbil, så kan du ikke få afgift tur, mm. øh, der kan det måske give mening at sige, okay, så tager vi lige et år med en lav afgift på den bil, øh, så kan det måske svare sig. Men strafrenten er høj i øjeblikket, den er højere end den nogensinde har været. Og det gør så også de attraktive som sige leasingtilbud der har været tidligere, de er ikke helt så spændende længere. Men generelt set, lad være, Og hvis du er i tvivl, så lad være, Og hvis du er stadig er i tvivl, så skriv ind til vores rådgivning og så giver de dig øh, svar på om det kan svare sig lige præcis i dit tilfælde. Rune har skrevet ind. Jeg har en subtech gobox der kan give 22 kW, men hvad kræver det af ens elinstallation for at køre den mængde strøm igennem? For så vidt jeg ved, så er huset kun godkendt til 11 kW i dag, medmindre jeg får mere energi end for vejen med vindlisen Og jeg har snakket med mange elektrikere, øh, og også fået lavet noget øh, skal man sige, spændende strømløsning i mit univers. Øh, det er ikke helt korrekt, at huset kun er godkendt til 11 kW. Det, som man er godkendt til i de fleste husstande, det er 25 ampere. Lidt afhængigt af, om du bor i landet, men ja. Jeg har lavet mig at fortælle, at i Jylland, der har du som standard V flere ampere, end vi har her i hovedstadsområdet. Nå, okay. Men det, det pointen er det samme. Du har et eller andet antal ampere inde i huset. Men for at komme op på de her 22 kW, som hans subtech Box kan give, så skal du have 32 ampere. Og det vil sige, det kan man ikke komme op på med en almindelig husstand, så skal man købe en kraftigere, skal man sige, at det handler mere strøm ud vejen. Mm. Øh, man kan opgradere det i, for ca. 1000-1500 kroner per ampere-time. Ja, det 1500 og lidt til. Jeg, jeg er pt, vi undersøger det selv. Så, så, Nå, du må ja, være lidt. Ja, i hovedstaden bruger det nok på 1700 et eller andet per ampere. Uff, ja. tillykke med det. Mm -hmm, tak. <laughs> Æ, og og der, der, går det sådan ligesom i nogle blokke, så du går først fra 25 ampere til 35, mm. og så går du fra 35 til 50. Så, og, og selvom du kommer lige over for 35 ampere, så kan du sådan lige godt have strøm til at køre på 22 kW, men du skal jo også have strøm til resten af huset. Hmm. Så reelt skal man op på den der 50 ampere løsning. Og det vil sige, at du skal ud og betale 25 gange 1700 kroner i dit ja, tilfælde. Jeg godt. Det er psykopat mange penge, og det kommer aldrig til at kunne svare sig. Så jeg vil sige, for almindelig husstand, hvis ikke der er noget, øh, en god løsning i forvejen med strøm, øh, på, så kan det ikke rigtig svare sig godt på, på 22 kW. Og i de fleste tilfælde er man jo også rigeligt hjulpet med 11 kW. Der kan du sagtens nå at lade stort til alle elbiler op i løbet af natten. Det er sjældent, du i virkeligheden har brug for de 22 kW, hvis du, du har en bil, der kan klare det. Ja, og også uh, sjældent, du har brug for at have 100% strøm på din bil næste også det. dag. Altså man skal tænke på, at man lader ca. 55 km per time med en 11 mm. kW lader. Så hvis man kører 55 km på en dag, så skal man lade i en time for at få det samme på, som mm. man har kørt af. Og det var de sidste ord på den her special udgave af Frigir. Fordi i næste uge, så gør Dennis, Jasse og jeg, det, at vi går i gang med at se lidt på dig, der overvejer at skifte til elbil. Vi laver en såkaldt elbil special, især med fokus på brugte elbiler. Indtil da kan du finde din bilnyder inde på fdm.dk. Derinde kan du også tilmelde dig vores nyhedsbrev med nyheder både om biler og liv som ballist. Ellers er der ikke andet at sige end tak for, at du lyttede med denne gang, og god tur derude.